Hvad så der? Har han kørt det? Jeg sidder lige og hygger sammen med Stefan. Hvad sidder du og laver, Stefan? Det er grøn min computer snakker. Hvordan kan jeg så være i gang med optag? Hvis jeg ikke rører den. Du behøver ikke røre. Du kan bare gå ind i kameraet. Nej, jeg ramte dig ikke! Det er ikke sjovt. Hold din kæft. Han er lidt kuk. Og du er en tøs. Ja, selvfølgelig. Jeg vil hellere være kuk, end jeg vil være en tøs. Og det er en fine laverlampe. Jeg har der. Jeg har det her! Så viser det min. Ja, jeg sagde også, den fine laverlampe, vi har der. Du sagde jeg. Ja. Det kan jeg bevise bagefter. Så siger vi det. Ja, det gør jeg. Prøv lige at tænke dig om det. Ja, hvad med? Hvad? Ikke noget. Nej, det tror jeg heller ikke. Er du god til det der spil, Stefan? Synes du vores seere skal se vores spil? Ja, det synes jeg faktisk. Du rører min computer, altså. Jeg mener. Nå, Mathias, hvad vil du sige sker i det her spil? Det er spillet Mafia til Xbox. Xbox. Vi skal lige finde kassetten, så de kan se det. Og det er toeren. Det er altså toeren. Skal I lige huske? Xbox 360. Ja, så hvis I synes, det er et fedt spil, og I lige vil købe det, så skal I huske, det er toeren. Der. Ja. Skal lige få den i hovedet, ikke? Ja. Dernede i hjørnet. Der har vi kortet. Kortet. Her, der har vi speedometer. Og her, der har vi op. I kan se, han er efterlyst Hos politiet. hos politiet. Og du skal snart ind på en tankstation. Nej, jeg skal ikke. Den blinker sgu da Ja, ikke. ikke særlig meget. Den blinker sgu da ikke. Ej, stadig. Nå. Men nu... det var tæt på, at han havde politiet efter sig der. Ja. De blå firkanter. Aflange firkanter, I kan se nede på kortet. Det er politibiler. Og de blå trekanter. Vil du fortælle om det? Og de blå trekanter. Det er politimænd. Altså gående. Og kan du huske, hvad de røde trekanter er? Det er de vores modstandere. Ja. Eller, ja. Og jeg har lige klaret en mission. Og nu er han derhjemme. Hjemme. Kan I se den? Ja. Prøv lige, de skal lidt tættere på at have den med skeer. Sidder vi og ser en lille film. Ja. Vi kan se, han er stadigvæk efterlyst. Nu kører vi over til en anden mission. Skal vi lige kigge på kortet? Den røde streg, det er vejen over til en mission. Ja. Og hvis der er en grøn streg, så er det fordi han har sat et punkt, han skal køre efter. Fuldstændig rigtigt, Mathias. Det er kraftedeme irriterende, når det er nat. Ja. Men du har jo lys på. Gå noget fedt. Ja. Man kan se, at han kører lige bag ved en politibil. Der var sådan en junkie, der lige ville overhale. Og han skal ikke... det skal han ikke... Det binder vi os ikke i. Folk skal ikke overhale os. Nej. Så vil vi jagte dem og slå dem ihjel. Og vi holder os bag ved politibilen, selvom jeg ikke har så gode lygter. Og... Ja. Nej, ved du hvad, vi drejer. Der ligger en våbenbutik. Der lå en våbenbutik, det er fuldstændig rigtigt, Mathias. Hvis I ser noget med våben, altså pistoler, Ja, så er det en våbenbutik. fuldstændig rigtigt. Hvis I ser sådan en skruenøgle, så er det en mekaniker. Mekaniker, det er rigtigt. Og hvis I ser en hat, Men her, så er det tøj. så er det tøj, du kan købe. Tøjbutik simpelthen. Og B, det er på skrotpladsen. For skrotplads. Ja. På engelsk. Ølkrusene, som I nogle gange kan se. Det er kroer. Med kroer, ja.
værtshus. Ja, og burgerne, Det er madsteder. det er restauranter. Og når jeg ser en nøgle, det er vores hus. Ja, Og det er huset. sådan en, du tanker din bil med, det er selvfølgelig tanken. Fuldstændig rigtigt. Ja. Kan I se noget? Nej, det kan jeg ikke. Nej, det kan jeg ikke. Og I kan se, at han er stadigvæk efterlyst. Den der røde-hvide prik, I kan se nede på kortet, det er der, han skal hen Ja. til sin mission. Ja, lad os køre. Han er lige ved skråtpladsen nu, kan I se. Du kører godt. Nej, men det er kraftigt svært at køre her, mand. Skal bare ikke have et kørekort. Hold da kæft. Det er sgu da bedre end det. Ja. Altså de biler, jeg kører, de ender i hvert fald på skråtpladsen. Skal vi lige besøge Karl Våben? Karls våben. Håber vi, han hedder. Det er så synd for ham. Jeg kan ikke dræbe ham og så tage nogle af de der våben. Nej, det magter jeg ikke. Okay. Men vi kan da godt lige lege en lille sjov leg, der hedder dø. Ja. Det gjorde han så. Om lidt, der kommer der en politibil. Nu kom der en politibil. Og nu nu er min nummerplade også efterlyst. Altså bilen. I kan se, der er en lille firkant der. Det betyder, at bilen er efterlyst. Fuldstændig rigtigt. Og den der pistol der, det betyder, at politiet vil anholde ham på den grove måde. Og hvis der kommer et gevær, så betyder det, at politiet vil skyde efter ham. Slå ham ihjel. Mig ihjel. Ja. Og lige nu er det kun ham og bilen, der er efterlyst. Ja. Jeg ved ikke lige, hvad der vil ske, hvis de fanger mig. Og hvis der kommer sådan det er noget, der ligner sådan en notesblok, så betyder det, at vi har fået en bøde. Ja, og de vil køre efter os og give os den, medmindre man selvfølgelig kan køre fra dem. Der skyder de ikke efter en. Og du kan få bøder for at køre over for rødt, og for at køre for stærkt. Og for at køre ind i biler. Ja, det må man heller ikke i virkeligheden. Nej, det er faktisk et meget realistisk spil. Og god kvalitet, kan jeg se. Stefan, vil du fortælle, hvad der sker, hvis du kører en lygtepæl ned? Så kommer bilen til skade. Ja. Og hvad sker der med lygtepælfoden? Den sprutter med sådan noget stød. Rigtig god kvalitet. Og der kommer skudhuller i væggene og vejen. Ja, og i bilen. Og i bilen, ja. Der kan I se. Her bag ved os. Der kan I se, at den sprutter. Ja, I kan se det. Og hvis I ikke kan, så må I nødt til at få nogle bedre øjne. Yes. Så kan I se, nu er han hjemme igen. Og det er hans garage. I garagen. Det er hans garage med alle sine biler. Den er lækker. Og nu går jeg ind i mit hus. Det ser dejligt varmt ud. Ja. Det er så hans entré. Jeg tror, jeg vil gå ind og tage mig en lille lur. I hans soveværelse. Så sover han lige og tager sig en lur. Så han er klar til næste dag. Nu er det kapitel 11. Nu vågner han om morgenen. Kan I se ud af vinduet, der er lyst. Yes. Og vi kan da lige skrue op. Så I da lige kan høre det. Og der kan I se, at jeg har fået besøg. Er det en af dine venner? Det må det være. Det er det. Skal han have sin læderjakke? Eller sin fine jakke på? Ved du hvad, jeg tror bare, vi tager den sorte skjorte i dag. Den sorte skjorte. Yes. Det er Henry, der er kommet på besøg. Hey, Vito. Long time no see. Sure. Og vi hedder altså Peter. Long time. Ja. Vito med V. A drink. Let's take my car. Ja. Okay, nu skal vi ud og køre en lille tur i hans retro-bil.
som nok trænger til at komme på værkstedet, men... Og blive lidt vasket. Ved du hvad, Mathias, jeg synes vi skal vise dem, at man kan køre forbi en tankstation. Ja, vaskehallen, jeg tager i vaskehallen. Og vi skal alligevel derover af, så jeg synes lige, vi kan runde den der. Synes du ikke? Kan I se den grønne streg, der er her? Det bliver bare, han skal hen, jo. Okay, så er en lille julespænd. Og hvis I kigger derover, så kan I stadigvæk se, at den sprutter stadig. Hvor langt kan køre den ned? Vi skal lige have lukket programmet på min computer. Så, når jeg lige har fået lukket det her, så kører vi. Er I klar? Den sikkerhedsselerne, som man siger. Kommer en bil på højre. Holder. Ja, det håber vi da på. Og hvis han går glasat på en taxa, så skal jeg ikke være overrasket over det. Det gør han på alle taxaer, der fuldstændig er dumme mod ham. Taxaer er altså ikke særlig søde. Nej. Okay, der var en taxa der. Der var han heldig, han kørte i den anden side. Yes. Kom en stor lastbil der. Og kan I se op på skiltene? Hvis I kigger godt efter, så står der også, hvor de kører hen. Og nu kommer vi op på broen. Skal vi ikke prøve at tage den sjove vej, Stefan? Nej, jeg er bange for, at bilen den går i stykker, og så ser det jo ikke lige så godt ud, når man er inde i vaskehallen. Men hvis vi skal tilbage, så kan vi jo prøve at vise dem den sjove vej tilbage. Ja. Hvor at man altid, skal I huske, hvis I køber det her spil, så kan man altid slippe på politiet eller andre gangster den vej. Fordi de kan nemlig ikke komme den vej. Nej. Som I kan se nede på speedometeret, så kører vi 100 km nu, og vi bremser. Du har en god bremser, hva'? Ja, det. Vi er blevet smurt. Du er heldig, politimanden, han stopper, hva'? Yes. Og hvis vi lige kører langsomt forbi, I kan se deroppe, det er mekanikeren, hvor man kan køre ind. Jeg synes lige, uden vi køber noget derinde, så kan vi da lige runde den. Okay, så bliver vi kørt op. Hvis der er nogen skader, så laver de dem. Og du kan skifte hjul, og du kan få en maler. Deroppe, der skifter vi hjul og sådan noget. Men skal vi lige male den? Ja, skal den ikke være sølv? Eller sådan noget. Sølv? Nej. Den er flot. Gul? Nej. Rød? Nej. Sort. Rød? Hold lidt kig. Jeg siger rød. Vi tager rød. Så tager den anden rød måske. Vi tager ikke nogen. Vi kan ikke blive enige. Den er da også blevet poleret. Den er blevet vasket, Anne. Nej, god kvalitet, så skal vi ikke ændre på penge for at vaske. Jeg synes, vi skal gøre det alligevel. Yes. Men nu. vi stopper herfra.